YouTube, folkens. Jeg vil gerne holde en tale, men det er fordi, at jeg kommer ikke lige til at spille Minecraft til forløb. Jeg tror ikke, jeg spiller Minecraft. Jeg vil gerne spille musik, men I skal bare skrive, Niklas spiller musik, tror jeg. Ikke? Men det er så det, hvis de selv er på YouTube. Jeg tror måske, jeg er 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9. Måske 9 videoer. Jeg er lige begyndt, som jeg sagde til den sidste tale. Der var jeg så, nej, jeg mener ikke hej sidst. Det var for sjov. Eller? Hej. Hej,